skal de Tivler, syv mål i dag. Heldigvis er det også, der scorer det sidste og det er vigtigste. Hvad, kan, du ikke, kan du ikke sætte lidt håb på kampen her? Om oh, det er en vanvittig kamp. En af de vildeste, jeg længere spillet. Og uh, også fordi den, den vinder 3 fire gange i løbet af kampen. Altså, først bagud, så foran, så udgjort. Og så til sidst i overtiden, sidste sekunder før tid. Det, det er helt sygt Altså, og det, og, det, er den fedeste måde at vinde en fodboldkamp på, det er lige det sidste. Og det gør vi i dag. Og du er jo helt alene. Du har jo en evighed til at tænke, hvor du skal sparke den hen. Var du, var du helt sikker hele vejen? Ikke. Der er mange tanker igennem mit hoved. Det er sjældent, at jeg står i sådan en situation der, så det er ikke, fordi jeg er den mest kølige der, men nu øh, når jeg har lavet tunnelen på dem til at starte med, så tænker jeg, ved du hvad der er, nu tager jeg den hele vejen, og, og jeg ramte den heldigvis helt til godt. Altså, så altså, det, det er jo, jo skide fedt, det er det, at jeg står og gør, inden øh, jeg går på banen øh, til opvarmning, så det er fedt, det bare lykkes. Og så øh, ryger du ud i, i noget af en bunke ude blandt fansene. Endnu en gang, vi var 4.000 her på Lyngby Stadion. Hvor, hvor, hvor fedt var det egentlig? jeg ved ikke, hvor mange der endte med at ligge ovenpå mig. Jeg ved bare, at jeg løb mod fansene og så ser jeg bare hele bænken rejse og sprinte ud mod mig. Så vi lå vel nok 20 mand den punkt, det et tidspunkt, det ved jeg ikke. Men øh, det, det, var en sindssygt forløsning. Kæmpe, sindssygt fedt. Og det er så tre point sammen som hold. Hvordan, øh, hvordan blev det fejret dernede? Jamen, det blev faktisk, altså især den måde, kampen forløber på, så kan man kun være ekstra glad. Altså, det, det er så meget federe vinde sådan her en 4-0, selvom det er rart at vinde, eller nemmere at vinde 4-0, det er lidt, lidt, mere sikkert, ikke? men altså, det, er sindssygt til fedt. Tillykke med det, Patrick. Tak.